I Digitaliseringsværkstedet København har vi i kraft af en bevilling fra Veluxfonden fået en meget hurtig scanner til at digitalisere lysbilleder med, altså DIAs. Her ser du scanneren i aktion. Den bruger kun 5 sekunder på at scanne et DIA. Scanneren hedder Reflecta DigiDia Evolution. Her i videoen vil jeg forklare en masse om scanneren. Først noget om kvaliteten af de resultater, den giver. Så noget om, hvordan man bruger scanneren. Og til sidst noget om efterbehandling af billeder med det gratis program IrfanView. Det kan godt betale sig at bruge IrfanView. For det første så får du forbedret dine billeder på en meget nem måde. Og i tilgift så får du organiseret billedfilerne mere hensigtsmæssigt. I stedet for at have en stor pærevælling af billeder med fortløbende numre, så kan du få billederne anbragt i mapper, sådan at hver mappe indeholder billeder fra et enkelt magasin, og sådan at de har et fornuftigt navn og nummer. Jeg vil starte med at vise en sammenligning af resultater, når man dels scanner et dia med vores nye hurtige Reflecta dia-scanner, og dels med en traditionel flatbed-scanner Epson V800. Hvad opløsning angår, så kører jeg med højst mulig opløsning med Reflecta-scanneren, det vil sige 6000 x 4000 pixels, 24 megapixels. Med flatbed-scanneren kører jeg med mere moderat opløsning, ca. 3600 x 2400 pixels, for det er sjældent, at nogle brugere tager sig tid til at køre med en højere opløsning. Reflecta-scanneren er særdeles hurtig, 5 sekunder per billede, mens flatbed-scanneren bruger omkring 1 minut for hvert billede, afhængig af opløsning. Her er resultatet af at scanne med Reflecta-scanneren. Det er det rå resultat, som scanneren leverer på et SD-kort. Det er sådan, at scanneren arbejder uden brug af PC. Den afleverer resultatet direkte på et SD-kort. Erfaringsmæssigt så er højlysene, altså de lyse områder, ikke særlig gode på scanningerne. Så det hjælper at lave noget justering af kontrast og farver efterfølgende. Det kan man nemt gøre med det gratis billedbehandlingsprogram IrfanView, og så får man det her resultat, når man kører med autojustering. Jeg svipper lige lidt frem og tilbage med og uden autojustering. Det er tydeligt, at højlysen bliver lidt bedre i den justerede version. Så kan vi gå videre til flatbed-scanneren og se resultatet fra den. Det kommer her. Vi kører lige lidt frem og tilbage mellem de to versioner. Der er ikke nogen stor forskel at se, men jeg vil sige, at flatbed-scanneren virker en smule bedre. Lad os prøve at tage et udsnit og zoome ind på det. Her har vi øverst til venstre resultatet fra Reflecta-scanneren, og nederst til højre resultatet fra flatbed-scanneren. Når vi kigger på de her forstørrede udsnit, så vil jeg sige, at med hensyn til skarphed, så er flatbed-scanneren en anelse bedre, men at der ikke er nogen stor forskel. I alle de resultater, jeg har vist indtil nu, har vi benyttet den høje opløsning af Reflecta-scanneren på 24 megapixels. Det er sådan, at den har 2 indstillinger. Den kan også indstilles til en lavere opløsning på 16 megapixels. Jeg vil lige vise, hvad effekten af den lavere opløsning er, når vi kigger på det her udsnit. Her har vi den med lav opløsning, og jeg svipper lige lidt frem og tilbage. Det er klart ringere at bruge den lave opløsning. Så min konklusion er, at Reflecta-scanneren er lynhurtig, og at den giver gode resultater, hvis man kører med den højeste opløsning, og hvis man efterbehandler billederne. Det gratis program IrfanView er perfekt til det brug. Hvis man går efter det optimale til særlige formål, f.eks. til en publikation i høj kvalitet, så er det nok bedre at bruge en flatbed-scanner. Nu vil jeg lige, før jeg går dybere ned i detaljerne, i grove træk ridse op, hvordan en fornuftig arbejdsgang med dia-scanneren går for sig. Dia-scanneren er ikke tilsluttet til en PC. Den lægger billedfilerne direkte ind på et SD-kort, som man sætter i scanneren. Jeg vil beskrive en arbejdsgang, hvor man bruger et nyt SD-kort for hvert magasin, som vil have scannet. Det er på mange måder praktisk, men man kan også vælge at scanne adskillige magasiner, før man skifter et SD-kort. I Digitaliseringsværkstedet har vi adskillige SD-kort liggende, sådan at du kan scanne hvert magasin ind på et nyt SD-kort. Når et magasin er scannet, flytter du SD-kortet over til en PC, hvor du bruger programmet IrfanView til at efterbehandle billederne og til at lægge dem over på din egen USB-nøgle. Samtidig sætter du scanneren i gang med at scanne på et nyt SD-kort. Nu vil jeg kigge lidt nøjere på detaljerne. Først vil jeg lige nævne, at alle detaljer er forklaret i en skriftlig vejledning, som vi har liggende fysisk i Digitaliseringsværkstedet København, og som du også kan finde på Digitaliseringsværkstedets hjemmeside. Her er de 2 første sider af vejledningen. Før du scanner, skal du
tjekke dine dias forstøver og afgøre med dig selv, hvor meget du vil gøre ud af at rense dem. Og så skal du sørge for, at dias i højformat bliver drejet. Det skal være sådan, at scanneren ser billedet i bredformat, ellers vil du få skåret toppen og bunden af. Det kan du sikre ved at løfte billedet en lille smule og se, om de er placeret rigtigt. Hvis de ikke er, så drej dem. Du kan klogt i at dreje dem i den samme retning, så bliver efterbehandlingen lettere. Det er hensigtsmæssigt, at du sætter et nyt SD-kort i scanneren, når den er slukket. Ellers vil du alligevel skulle genstarte scanneren. Så du sætter altså SD-kortet i, tænder for scanneren, og når den er klar, så skal du formatere SD-kortet, så det bliver renset for gamle billeder. Det tager kun nogle få sekunder. Og jeg siger yes. Og så skal du tjekke forskellige ting. I Digitaliseringsværkstedet København kan du risikere, at den tidligere bruger har efterladt scanner med nogle indstillinger, som du ikke ønsker. Derfor bør du starte dagens arbejde med at tjekke nogle indstillinger. Du skal tjekke, at opløsningen, det er den, der hedder resolution, er sat til den højeste værdi, som er 24 megapixels. Og du skal tjekke, at beskæring, det der hedder framing, er sat til en standardindstilling, sådan at der står 0 for x og 0 for y og 1 for z. Du behøver ikke at ændre standardværdierne. Det er kun, hvis du er nørdet og vil zoome lidt ind på et dia eller forskyde et dia til siden eller op eller ned, at der er behov for at pille ved noget. Og så skal du vælge, at du vil scanne et helt magasin. Der er også mulighed for at scanne enkeltbilleder, men formentlig vil du scanne et helt magasin. Og der skal du have fat i et ikon med et tandhjul, og der vælge Batch Scan for at få scannet hele magasinet. Du skal også vælge antal billeder i magasinet. Scanneren stopper, når det antal er nået. Det gør ikke noget, hvis du angiver for meget, altså hvis du for eksempel angiver 36, mens du kun har 30 dias. Så skal du sætte et magasin i og scanne løs. Når du sætter magasinet ind i startpositionen, så skal skyderen til dias være ene. Du skal holde magasinet nede i nogle fuger der og skubbe det bagfra blidt fremad til skyderen. Hvis magasinet går stramt, så lad være med at bruge det, så flyt dias til et andet, bedre magasin. For at starte scanningen skal du trykke på den fysiske scan-knap. Tryk en gang mere på scan-knappen, hvis den ikke reagerer på det første tryk. Det gør ikke noget, hvis du har en tom plads i magasinet, så går scanneren hurtigt videre til det næste billede. Hvis du får brug for at afbryde scanningen, så tryk igen på scan-knappen med kameraikonet. Hvis scanneren fortsætter med at køre, når alle billeder er scannet, kan du afbryde den. Hvis du afbryder scanneren, så er der en LED-lampe, der vil blinke rødt. Det kan du stoppe ved at trykke på hjem-tasten. Når du er færdig med at scanne et magasin, så sluk scanneren og tag SD-kortet ud. For at slukke skal du holde tænd slukknappen nede i 3 sekunder. Så sæt et nyt SD-kort i dia-scanneren, tænd den og formater SD-kortet, sæt et nyt magasin i, og så start scanneren. Imens kan du så lave efterbehandling af billederne ved PC'en. Lad os se på arbejdsgangen ved PC'en. Den helt korte version er her. Start programmet i IrfanView, tryk på tasten B, og udfyld så nogle få menuer. Du finder opskriften i den skriftlige vejledning. Men i det følgende får du det hele udpenslet i detaljer, så du kan se, hvordan du kan bruge IrfanView. Du skal starte med at sætte dit eget USB-stik i PC'en. Det kan blive siddende, til du er færdig med dagens arbejde. Sæt så SD-kortet med billedfiler i PC'ens kortlæser. De fleste af vores nuværende PC'er i Digitaliseringsværkstedet har en indbygget kortlæser, men hvis du får fat i en PC, der ikke har, så kan du bruge en løs SD-kortlæser, som ligger sammen med vores grej til dia-scanneren. Når SD-kortet er på plads, skal du åbne programmet IrfanView. Og så skal du gå ind på File og vælge Batch Conversion/Rename. Du kan også bare nøjes med at trykke på bogstavet B. Så kommer du ind i den her menu. For det første skal du sørge for, at der er markering ved den tredje mulighed her, der hedder Batch Conversion Rename Result File, så at man omdøber resultatfilerne. For det andet, så kan du regulere noget her på output-format, men det er der ikke rigtig nogen grund til, men hvis du er en nørdet type, kan du gå ind på Options og regulere noget med kvaliteten. Men her skal du sørge for, at der er kryds ved Use Advanced Options, og du skal ind på Advanced, lige første gang du er inde i menuen her, og tjekke, at der er kryds ved Auto Adjust Colors.
Det bevirker, at der automatisk bliver justeret farver og kontrast, og det forbedrer erfaringsmæssigt billederne fra dia-scanneren. Vi klikker lige OK her. Så skal vi hen og fortælle, hvor vi vil tage vores billeder fra. Og nu skal du her udpege, hvor på SD-kortet filerne ligger. Du finder SD-kortet her, og de ligger et helt fast sted under DCIM og 100 foto. Der er ikke rigtig noget at tage fejl af. Her ligger alle filerne. Og de har så nogle navne, PICT og så et nummer på 4 cifre. Men det har du mulighed nu her for at lave om. Nu går vi over i den her række af indstillinger. Det giver god mening at ændre navnet til noget mere sigende, og at nummerere billederne efter deres plads i magasinet. På den måde så er det meget nemmere efterfølgende at finde frem til et bestemt billede, hvis du skulle få brug for at lave en ny scanning af det. Så her vælger vi at give dem et andet navn. Der er tale her om nogle billeder af nogle dyr, så vi skriver dyr, og så lader vi 3 havelover blive stående. Det betyder, at den får et nummer, eller 001, 002 og så videre. Så rykker vi herned. Vi skal sige, hvor vi vil have resultatfilerne hen. Det vil jo normalt være en mappe på vores USB-nøgle, så vi tager her og kigger på USB-nøglen, en mappe, der hedder Dias. De ligger inde i Dias, men jeg vil også godt lægge den i en undermappe, fordi det her magasin vil jeg godt have lagt i en bestemt mappe. Så jeg kalder det magasin 1965, for det var dengang billederne var fra, og jeg kalder det magasin A. Så skal jeg lige trykke på knappen her, Add All, for at sikre, at alle billederne, der står heroppe, bliver konverteret. Og nu skal jeg bare trykke på knappen Start Batch, for at gå i gang med konverteringen. Så nu bliver billederne et for et justeret med hensyn til farver og kontrast, og de bliver omdøbt, så de kommer til at hedde dyr 001, dyr 002 og så videre. Og de bliver lagt i en mappe, der hedder noget med magasin 1965A. Ja, nu er konverteringen slut, og der står, at 32 filer er behandlet. Der er ikke nogen fejl og ikke nogen advarsler. Og så kan jeg gå ud af batchen her, gå ud af den her procedure og vende tilbage til IFN View. Og nu kan jeg tage SD-kortet ud, og så kan jeg tage det hen til scanneren og bruge det igen. Her er lige nogle afsluttende bemærkninger, nogle ting du skal vide. Scanneren kan kun tage dias i formatet 24x36 mm eller mindre, og de skal sidde i rammer på 5x5 cm. Rammerne kan være med eller uden glas. Scanneren virker ikke særlig robust, så den skal behandles med varsomhed. Det kan ske, at et dia dræler, så der kommer en besked frem om, at transporten er blokeret. I den besked står der, at man skal trykke på Home-knappen. Det kan du så gøre og forsigtigt trække skyderen med billedet ud og fortsætte scanningen. Billedet bliver ikke scannet, men noter hvilket nummer det har, så kan du senere lave en enkeltbilledscanning af det. For at lave enkeltbilledscanning, så skal du i menuen vælge, at Scan Mode ikke skal være Batch Scan, men Single Scan. Og så er det ellers noget med at trykke ned på dias-holderen, så den hopper op, og så kan du fodre den med et billede. Hvis du har tykke dias, så vær meget opmærksom på, om scanneren har problemer med at køre dem igennem. Vi har efter få måneders drift måttet sende scanneren til reparation, og vi har en mistanke om, at tykke dias måske kan have forårsaget problemet. Hvis scanneren lyder anstrengt med flere af dine dias, så stop med at bruge den maskinelle fremføring af det magasin. I stedet kan du skifte til enkeltbilledscanning, og du kan enten bruge dias-holderen, hvor dias sættes ned ovenfra, eller du kan køre magasinet forsigtigt igennem manuelt ved at trække skyderne ud og ind, og så trykke på scan-knappen for hvert billede. En anden ting, du bør vide, drejer sig om magasintyper. Scanneren kan bruge andre typer af magasiner end de såkaldte universale magasiner, som du har set her i videoen. Men så er der en indstilling, der skal ændres på scanneren. Så skal man bare pille ved den blå klap, der sidder her. Den kan man trække op, så passer den nu til en anden type magasin. Men det her, det er altså det normale til universelle magasinerne. Hvis du har andre typer magasiner end dia-scanneren kan benytte, så går det ret hurtigt at flytte dine dias over i nogle tomme standardmagasiner, som vi har stående. Det er for eksempel nødvendigt, hvis du har dine dias i Kodak-karuseller eller i leasegang-magasiner. Et sidste lille tip. Hvis du godt vil have dine dias pænt tilbage på plads, så kan du på forhånd lave nogle skrå streger hen over toppen af rammerne, og det skal være før du giver dig til at dreje nogle billeder. Så vil det være ret åbenlyst, hvilke billeder der er drejet.
I den skriftlige vejledning er forskellige andre oplysninger af mere eller mindre nørdede karakter. Vejledningen finder du på vores hjemmeside.